Goddag og rigtig hjertelig velkommen til Aarhus Universitets lægevidenskabelige kandidatafslutning sommeren 2019. Mit navn er Lars Bo Nielsen, og jeg er dekan her på fakultetet, som hedder Health, det sundhedsvidenskabelige fakultet, og det er mig en stor ære og glæde at byde jer velkommen og sige et par indledende ord. Det er jo sommerafslutningen 2019, hvis der er nogen, der ikke har bemærket. Jeg kom faktisk, inden jeg starter på det, jeg skal lige fortælle, da jeg kom ind, så var jeg så glad for, at jeg havde taget mit slips og mørke tøj på, fordi så kommer man ikke til at fryse heroppe foran, vil jeg sige, og I fryser sikkert heller ikke dernede. Der var en historie, jeg hørte den anden dag, det var A.P. Møller, han havde ansat en ny fuldmægtig, og den fuldmægtige, han tog så sit stivse blå jakkesæt på den første dag, han mødte på arbejde, hvorpå herr Møller møder ham og siger, goddag, unge mand, er de på vej på stranden, fordi der gik man i sort tøj dengang. Nå, det var ikke det, vi skulle tale om. Vi skulle tale om, at vi skal fejre jer 217 nyuddannede læger. Man kan blive fantastisk glad og stolt af at se jer som samlet gruppe. Både som dekan, som underviser, der har mødt jer igennem hele jeres studie, men nok ikke mindst som forældre, bedsteforældre, søskende, kæreste eller pårørende, alle dem, som har fulgt jer gennem jeres studier, og som i dag, her og andre steder, sikkert er fejret for, at I nu er nået i mål. Rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Også en særlig velkommen til dagens taler, repræsentant for eksamensholdet, kan med Julius Edvard Miller. Miller Witt, og til vores særlige festtaler, lægefaglig direktør, Ph.D. og doktor med, Claus Thomsen fra AUH. Velkommen til jer. Som I sikkert ved, så bliver ceremonien i dag her også livestreamet, da vi desværre ikke har plads til alle dem, som gerne vil være med. De kan følge med på skærmen, og der skal også lyde et hjerteligt velkommen til jer, som følger med derude. Jeg håber, I kan fornemme den særlige stemning, der er her i aulaen. Ja, ja. Nu skal det så handle om jer, dagens absolute hovedpersoner, og som alle og en har fortjent et kæmpestort tillykke oven på en veloverstået eksamen og en gennemført uddannelse i medicin her fra Aarhus Universitet. Man kan sikkert drage en række paralleller til den sang, vi lige har hørt om den danske sommer, skrevet af Tør Larsen, for det studie, I har gennemført, har uden tvivl været både udfordrende og krævende, til tider lunefuldt og uforudsigeligt, til andre tider betagende og dragende, nogle gange fortryllende, kun klædt i solskin, andre gange oprivende, omgivet af lyn og tordendatter. At komme dertil, hvor I er i dag, kan med andre ord kun lade sig gøre med en god blanding af flid, kløgt og mod. I har gennem studieårene oplevet både sejre og udfordringer, frustration og glæde, undren og klarsyn. I har knoklet over bøgernes mængder af viden, med færdighedsøvelser på klinikkerne og i møde med patienterne for første gang. Med den ballast står I nu her med en af landets bedste uddannelser og kan se frem mod et sikkert og meningsfyldt job og et samfund, som kalder, hvis det ikke ligefrem råber, på jeres viden og arbejdskraft. Jeg håber, I vil se tilbage på tiden her på Aarhus Universitet som en god og lærerig tid, der gav jer en faglig og personlig ballast til det værv, som nu venter jer lige om hjørnet. I er sikkert, måske, alle sammen en lille smule nervøse for det ansvar, som vil blive lagt på jeres skuldre om et øjeblik, når I står ude på hospitalerne. Men husk, at alle dem, I møder derude, de andre læger, har været i den samme situation med samme ærefrygt for den opgave, som lå foran den. De vil helt sikkert hjælpe jer og støtte jer og har ikke glemt, hvordan det var. I får brug for den støtte og hjælp, så brug den. Men mit bedste råd skal alligevel være, glæd jer til den rejse, som I nu har taget den første etape af, og som uden tvivl bliver både spændende og særdeles lærerigt. Og nu til dagens første taler. Vi har jo en tradition for, at det er en repræsentant for de nyuddannede læger, der holder en tale for sine medstuderende og for os andre her til kandidatafslutningen. Så derfor vil jeg overlade ordet til kandmed Julius Edvard Miller Witt. Skal vi give ham en stor hånd, når han kommer op på scenen? Kære kandmeder, venner, familie, både derhjemme og her på universitetet. Tak fordi I har vist mig denne tillid ved at lade mig stå her i dag og sige et par velmenende ord på vegne af os alle sammen.
Jeg er normalt ikke en stor taler. Så ja, jeg undrer mig også. Og men det er mig en stor glæde og ære at stå netop her. Jeg vil gerne starte med at sige et kæmpe tillykke til alle. I er simpelthen så fantastisk seje, alle sammen. Vi klarede det. Vi har set frygten i øjnene, grebet tyren ved hornene og kommet ud på den anden side med oprejst pande. Vores kollektivt udviklede frygt for både specialet, embedseksamen og Peter Holm kan vi nu slippe. Det hele er nu et færdigt kapitel. Ligeledes er tiden med havregrød morgen, middag og aften sidst på måneden. Derfor, hvis I nu kan nå med jeres meget brede skuldre, så prøv at give jer selv et klap på skulderen. Det har I fortjent. Men så fantastiske som vi selv er, så var vi nok ikke helt kommet så langt helt alene. Jeg synes, det er vigtigt, at vi husker at give en stor tak til alle de mennesker, der har stået bag os og bakket op om vores efterhånden mangeårige projekt. Personligt vil jeg gerne takke min søde mor og far for at tage tid til at komme her i dag. Og jeg vil opfordre alle andre til at gøre det samme med dem, I har kære. Vi var ikke kommet så langt uden dem. De har vores ryg i tid og utide. For 6 år siden startede vi omkring 230 studerende på verdens bedste studie. Jeg husker, at vi havde de sødeste tutorer, som passede godt på os, og hjalp os til at finde vej rundt på universitetet. Det var i hvert fald ikke nemt for mig at finde hverken anatomibygningerne eller matematisk kantine de første uger. Men at finde rundt, det gjorde vi. Vi lærte at betjene mikroskoperne og skabe impressionistiske kunstværker af celler og væv, kun med brug af farveblyanter i det dertil indrettede ugeafleveringer. Vi lærte, at trælagspapir ikke kun noget til badeværelset, og at blackboard på AU åbenbart er grønt. Vi lærte at finde de største stykker kage i kantinen, at dem, der ikke hopper, er jurister, og at man ikke kan holde en fredagsbar uden Moulin, og at digital examination ikke er det, man først troede, det var. Vi er en årgang, der har opnået meget. Vi har haft mange, der har bidraget meget til vores gode fællesskab på utallige måder. Vi har studerende, der har oprettet et medicinsk uddannelsesfællesskab, uden hvis noter, jeg nok ikke måtte komme med her i dag. Vi har folk fra årgangen, der har haft Lars Lykke til kammeratlig samtale i øjenhøjde, skulle han selv sige det. Det der resulterede i, at vi fik lavet om på lovgivningen, så vi fortsat har mulighed for at komme i klinik i Viborg. En af mine personlige favoritter i forhold til nyopstartede foreninger har været Sexpresso-maskinen. Den er desværre ikke så fræk, som den lyder, men kaffen er god på de lange dage på læsesalene og til de sene møder i vores kære medicinerhus. Til jer, der sidder og tænker, jeg har da ikke været særlig aktiv i en studenterforening eller bidraget særlig meget på studiet. Til jer vil jeg sige, at I bidrager til vores sammenhold og vores studiemiljø på jeres helt egen særlige måde. I er gode venner. I er de gode venner, man støtter sig op af, når hverdagen bliver lidt for stressende. Og det er jer, som hiver os igennem eksamenerne med læsegruppemøder og de gode noter. Mange tak til jer alle for at have været en del af vores studietid. Vi er også en årgang, der har været igennem meget med både SU-reformer, uddannelsesloft og fremtidsreformer. Alle havde sit henblik at få os igennem hurtigere, selvom statistikken vist viser det modsatte. Desværre har jeg også indtrykket af, at de mange reformer har bidraget til en mere stresset hverdag på studiet. Er man først bagefter med en eksamen, skal du ofte nå at tage den første eksamen oven i den næste. Dette skaber en ond cirkel, hvor manglende eksamener øger chancen for flere manglende eksamener. Erkendelsen af dette har uden tvivl fyldt meget hos os alle på et eller andet tidspunkt. Jeg er overbevist om, at truslen om udskrivelse fra studiet har påvirket os i vores valg og vores prioriteringer. Flere prioriterede formodentligt studiet og bøgerne over andre vigtige aktiviteter, som for eksempel vores foreningsliv. I min optik er dette en ærgerlig udvikling, fordi det netop er i foreningerne og i fredagsbaren, at det faglige og sociale fællesskab udvikles. Det er det faglige og sociale fællesskab, som binder os sammen. Det er det, som gør os stærke. Det er det, som vi skal passe på. For mere end 2.000 år siden havde Aristoteles allerede forstået dette og udtalt, at det gode, eller det dydige liv, som man kaldte det, drejede sig om et liv i balance. På samme måde har vores studieliv været levet i balance.
En balance mellem bøger, venner, forskning, foreninger og alle de interesser, man nu havde. I vores kommende lægeliv skal vi ligeledes søge at opnå en lignende balance. Bøgerne er måske skiftet ud med patientjournaler, vennerne er kolleger, og det senere aften i fredagsbaren er nu lange nattevagter. Men ikke desto mindre skal vi huske at finde en balance, så vi ikke brænder ud. Havde Aristoteles led i dag, havde ordene den gyldne middelvej nok snarere været fordjøffet til mindfulness, work-life balance og teaming. Ikke desto mindre er det vigtigt at huske os selv og at fokusere på ikke kun arbejdet, når man har en 3-årig derhjemme, eller hvis vennerne spørger, om man har lyst til at mødes til middag. Apropos mindfulness og work-life balance. Jeg er med til at behandle dispensationsansøgninger i over 4 år. Jeg ved, at mange på studiet døjer med stress i sådan en grad, at det påvirker deres helbred. En del af den stress, som vi allerede oplever nu, stammer fra vores alt for høje forventninger til os selv. Jeg tror, at de høje forventninger til dels kommer af, at vi maler mange glansbilleder af os selv. Vi udstiller os på Instagram og Facebook, bliver hashtagget og photoshoppet som aldrig før. Problemet er, at når vi alle bliver vant til at sammenligne os med det, vi ser på sociale medier, så bliver vi meget lidt stresset og føler, at vi ikke står til. Vi glemmer ofte, at de billeder, vi ser på Facebook eller på møderbloggen, kun er den ene side af medaljen. Vi glemmer at fortælle om alle de svære tider og nedturene, vi alle har indimellem. Tag mig som eksempel. De fleste kender mig som CBS-fyveren fra 12-studiet, som var på den plakater engang, ingen vidste, hvad for noget, og som lavede noget skemaværk, som var ok nice. Men min frygt ved den korte opsummering er, at folk glemmer, at jeg for eksempel har dumpet 4 eksamener under min tid på AU. Ikke så min venner et helt semester, hvor jeg kæmpede med et tungt speciale oven i 11. semester. At jeg var så presset i de første uger, vi kørte skemasystemet ud, at jeg nok ikke helt så ordentligt og var ret stresset, nok også mere, end jeg godt var. Det er ikke så svært at sige det her selvfølgelig, som at når ja, der er masser af overskud til både studie, venner og fritid. Det er desværre ikke sådan, sandheden er. Det er vigtigt, at vi har en kultur, hvor det ikke kun er glansbilledsamlinger på Facebook, der dominerer. Vi skal have en kultur, hvor vi har lyst til at bede om hjælp og sige, når der er noget, vi ikke føler, vi kan, også før det er for sent. Når folk kigger på glansbilledet, glemmer de den sure halvdel. Man laver urealistiske standarder, baseret på, at man tror, at andre kan klare med lethed. Og det er denne perfekthedskultur, der gerne vil bruge de sidste minutter på at italesætte. Det er nemlig ikke kun på studiet, at vi har en perfekthedskultur. Det er lige så høj grad nu, når vi skal ud som læger. Vi vil gerne kunne det hele fra starten, men det kan vi selvfølgelig ikke. Vi kommer til at lave fejl, få en klage. Der vil være nogle dage, der er gode, og andre, der er mindre gode. Det er vigtigt, at vi er trygge ved at sige fra, eller det ved jeg ikke. Vi skal ikke være perfekte. Vi skal ikke kunne det hele fra dag 1. På det seneste har det været Styrelsen for Patientsikkerhed, som har været efter de ikke perfekte læger. Og i sådanne situationer er det vigtigt, at vi som lægestand står sammen, har hinandens ryg og hjælper sig med at finde ud af how to doctor. Fordi Google kan ikke hjælpe jer. Jeg har tjekket. Vi er ikke perfekte, men det system, vi skal ud og arbejde i, er det heller ikke. Vi har en unik mulighed i vores erfaringer fra flere sygehuse at påvirke de steder, vi skal i KPU lige om lidt. Jeg læste på et tidspunkt et studie, der sagde, at en ny læge på en afdeling havde flest guldkorn at bidrage med de første 3 måneder. Derefter blev man lige så stille tilvendet til stedet, fandt sig komfortabel med tanken om, at sådan har det altid været. Man stopper med at undres, når man finder sig til rette. Men bare fordi det har været på en måde i lang tid, betyder det ikke, at det er den bedste måde. Hverken for patienter eller kolleger. Så vær sød og love mig at bruge de første par måneder på at bidrage til jeres første arbejdsplads på en god måde, til gavn både for jer selv, men også for de kommende KPU'ere. Når vi som ikke-perfekte læger arbejder i et ikke-perfekt sundhedssystem, er det vigtigt, at der er plads til at fejle.
Der er brug for ekstra kapacitet, så der er mulighed for at hjælpe hinanden med at fange de fejl, i hver sag måtte lave. Jeg håber inderligt på, at det er noget, vi kan hjælpe hinanden med og vores kolleger i fremtiden. Vi vil ikke have flere det kurede mig situationer. Det er vigtigt, at vi som læger ikke blot tager ansvar for vores patienter, men også tager ansvar for vores sundhedssystem og hjælper djøfferne til at forstå, hvorfor det er vigtigt at individualisere operationsstuer i Skejby og ikke kun have to sygeplejersker på en afdeling med 35 patienter. Vi må sammen hjælpe sig til at finde ud af, hvordan vi bedst muligt får flest og mest sundhed for vores penge. Vi skal være med til at definere essentielle og ikke essentielle opgaver og råbe politikere op, når man vil spare 400 millioner i Skype på Skype sygehus, fordi djøftdrengene var lidt for optimistiske i regnearket. Vi er ikke bare en passiv del af systemet. Vi skal være med til at forme det. Vi kan jo godt, kan I se. Tænk bare på alt det, vi allerede har opnået her. Jeg nævnte lige før flere eksempler med både Lars Lykke, vores kaffemaskine, vores studiemiljø, vores uddannelsesfællesskab med MCQ, kalender og meget, meget, meget mere. Vi kan godt. Vi har øvet os på Aarhus Universitet i forberedelse til det, der ligger efter. Nu er vi klar. Klar til at gå en fremtidig møde, som forhåbentlig bliver lysere end den, vi måske selv først troede. Klar til at værne om os selv, hinanden og vores sundhedsvæsen. Det er en stor opgave, men jeg tror på os. Vi er den generation, som kommer til at arbejde i flest år. Lad os nu sørge for, at det også bliver nogle gode år. For som man siger, så er det rejsen og ikke målet. Der er i sig selv er vigtige. Lad os sørge for, at denne lange rejse, som vi kun lige har begyndt, bliver lige så god som de sidste 6 år. Tak, fordi at I har startet denne rejse sammen med mig. Det er jeg evigt taknemmelig for. Jeg glæder mig til at arbejde sammen med jer i den spændende fremtid, jeg går i møde. Mange tak for jeres tid, og nu vil jeg gerne ønske jer alle sammen en fortsat rigtig god kandidatafslutning.
Tusind tak til Aarhus Universitetskor under ledelse af dirigent Mathias Skorup Sørensen for en fantastisk smuk sang. Det er mig nu en stor glæde og fornøjelse at introducere dagens festtaler, Claus Thomsen, doktor med PhD og lægefaglig direktør på Aarhus Universitetshospital. Claus er selv uddannet læge og blev speciallæge i endokrinologi med speciale intern medicin tilbage i 2002, men blev ret hurtigt leder i sygehusvæsenet efter en lang årrække og behandlet patienter, og står nu som ledende overlæge, eller hvad hedder det, hospitalsdirektør for vores et af de bedste hospitaler i landet, faktisk det bedste hospital 11 år i træk, har et stor indsigt i sundhedsvæsenet og det, I kommer ud og arbejde i nu. Claus, jeg er utrolig glad for, at du har ville komme her i dag og tale for os. Mange tak for introduktionen. Er det kan, mine damer og herrer, kære kolleger. Jeg synes, det er lidt mere frygt at stå heroppe, specielt efter den der flotte tale der. Det var altså bare modigt, vil jeg også sige. Jeg er ydmyg faktisk, og jeg er rigtig glad for, at jeg får lov til at holde den her tale for jer i dag. Helt nyt hold kan midler, et nyt hold læger er I lige om lidt. Sådan rigtigt. I hvert fald lige når jeg gennemfører den formelle handling om lidt, så tror jeg, I næsten har fået license to treat. I ser glade ud. Det gør I. I har også god grund til at være stolte. Og nede i salen her, der sidder der garanteret masser af mennesker, som bare er fuldstændig sprængfyldt af stolthed over, at I sidder netop der, hvor I sidder. Det er det også god grund til at være. Der er måske også nogen, der er lettet. Der er virkelig brug for jer. Det er der. Der er brug for jer derude. Og nu har I taget en uddannelse, der giver jer fantastisk mange muligheder, både i arbejdslivet og i livet i al almindelighed, verden over. Det er en fantastisk uddannelse. Jeg har selv prøvet mange ting, synes jeg. Jeg synes, det er et privilegium at have en profession, hvor der er så mange forskellige muligheder. Jeg har haft rigtig meget klinik, som Lars Bo var inde på. Altså, jeg vil sige, dengang jeg var ung læge, der havde vi rigtig lange vagter og arbejdet ufattelig meget. Ej, det bliver ikke en af de slags taler. Det gør det ikke. Nej. Så er jeg forsket, og jeg vil sige, jeg synes, det er enormt vigtigt, at man holder fast i at være akademisk, uanset om man tænker, at man skal have en grad eller andet. Det er enormt vigtigt at holde fast i den akademiske del af det her fag, som er så indgroet en del. Hvordan sikrer man sig nu, at man laver det mest evidensbaserede, hvis ikke man kan vurdere det? Hold fast i at være akademiske. Og dengang, og det er ikke pjat, var der faktisk en hel del fag, hvor man enten skulle være PhD eller gerne doktor med, bare for at få en hoveduddannelsestilling. Det har ændret sig til det gode, synes jeg. Så har jeg undervist, jeg har været klinisk lektor og andre ting, og det, jeg synes, det er fantastisk godt at undervise, fordi så holder man sig selv up to date, det bliver man tvunget til. Så det er altså en af bivirkningerne ved det. Så har jeg været leder på mange forskellige niveauer. Der vil jeg sige til jer, at det er fantastisk spændende at være leder, så hvis nogen har lyst til det, så go for it. Så har jeg planlagt hospitalsbyggeri. Jeg har siddet 2 år i en planlægningsafdeling sammen med arkitekter, ingeniører, planlæggere, entreprenører. Jeg tror simpelthen ikke, der er nogen professioner, der giver så bred en palette af muligheder. Jeg synes, det er vildt spændende. Jeg kan også sige det på den måde, hvis jeg skulle vælge studie igen i dag, så ville jeg vælge medicin. Jeg tror bare ikke, jeg ville kunne komme ind. Med mine karakterer, det er noget længe siden, jeg kunne komme ind. Og heldigvis så ved jeg, at man kan komme ind på andet end bare karaktererne alene. Men det er faktisk rigtigt, sådan er det. Jeg skal nok lade være med at give gode råd og dårlige for den sags skyld, og jeg beklager, hvis det alligevel kommer til at lyde, som om jeg gerne vil give jer nogle råd, men husk, hvor det er velment. Jeg vil tage nogle temaer op her de næste minutter, som er vigtige for mig. Nogle temaer, som jeg også tror kan blive vigtige for jer, og nogle temaer, som jeg tror er vigtige, og jeg ved er vigtige for patienterne, for uanset hvor I kommer til at arbejde, så vil langt de fleste af jer gennemgå en klinisk uddannelse. Og mange af jer vil komme til at arbejde klinisk, altså i kontakt med patienterne i hverdagen. Andre af jer, de kommer til at arbejde i det private eller det offentlige med forskning og udvikling, hvor der ikke er direkte kontakt med patienterne. Men selvom I ikke er i klinikken, så husk, at det I arbejder for, det er patienterne. Hvis I udvikler noget nyt, så er det for patienterne. Patientens behov kommer først. Beklager. I får nok nogle déjà vu'er til nogle forelæsninger. Der er ikke ret mange billeder. Jeg havde bare behov for lige at vise det her, fordi
Jeg vil gerne tematisere omkring de her to sætninger. De betyder rigtig meget for mig, og i virkeligheden har de betydet noget for mig i mange år. Men vi formulerede det som de to ledetråde for Aarhus Universitetshospital i 2011, da vi fusionerede de somatiske hospitaler her i byen rent organisatorisk. Det er altså de her to sætninger, der betyder rigtig meget for mig. Jeg har trykt på beslutninger ud fra de her to sætninger. Det gør jeg jævnligt. Altså i ledelsesjobbet, der er det sådan noget med, gør vi det rigtigt for patienterne her? Har vi spurgt de rigtige til råds, og kunne vi gøre det bedre sammen med andre? Det er vigtige ting at spørge sig selv om. Og i klinikken, gør vi det bedst muligt for netop denne patient lige nu? Har jeg spurgt patienten og de pårørende? Har jeg spurgt de rigtige til råds, kan jeg gøre det bedre sammen med andre? Og så om et øjeblik, så skal I give den formelle handling. Det er jo sådan en form for et lægeløfte, som man siger. Den bygger på den hippokratiske lægeed. Det er en ed, der forpligter jer etisk og moralsk. Og vores tidligere kollega Hippokrates, han arbejdede virkelig også efter de samme to ledetråde. Så måske er det ikke engang mig selv, der har fundet på dem. Se, nu vil jeg allerførst sige til James Bond-fans herinde i salen, at der kan være en vis utilsigtet lighed her med Sean Connery. Det er altså Hippokrates, han står med en patient. Det er drengen og drengens mor. Og det, jeg vil med det her billede, det er, at det, som Hippokrates interesserede sig mest for, det er jo prognosen. Altså, hvordan kommer det til at gå? Hvad ønsker patienten egentlig? Hvad ønsker familien? Hvad betyder mest for patienten? På den tid var der ikke ret meget diagnostik og behandling. Men jeg mener faktisk stadigvæk, selvom vi kan rigtig meget i dag, og hele tiden kan mere og mere, så mener jeg stadigvæk, at prognosen er det allervigtigste i enhver form for behandling. Hvilke behandlingsmuligheder er der? Hvordan er mine fremtidsudsigter for job, for førlighed, for livet, hvis jeg vælger den ene behandling frem for den anden, eller hvis jeg fravælger behandling? Prognosen skal formes i samarbejde med patienten, ud fra patientens behov og med kyndig vejledning fra sundhedspersonalet. Det er blandt andet jer. Og det drejer sig virkelig også om en prioritering i den konkrete situation. Se her, der siger lægen til patienten lige et øjeblik, at jeg skal lige foretage en prioritering, mens han slår plat og krone. Og sådan skal det jo ikke være i den kliniske hverdag. Men I vil komme ud i situationer, hvor I tænker, her var det måske virkelig bedst ikke at give det næste stof, fordi chancerne for effekt er så forsvindende små, og risikoen for store bivirkninger så stor. I den situation, der kan det være rigtig svært at tage samtalen med patienten og de pårørende, om at der nu ikke er flere behandlingsmuligheder for sygdommen i sig selv, men at vi faktisk kan hjælpe patienten til stadigvæk at have en fornuftig eller måske ligefrem god hverdag sammen med sin familie i sit hjem for en periode. Det er noget, man skal lære. I skal lære jeres kolleger. Det er sygeplejersker, det er læger, det er andre, der kan det her. Det er ikke let, men det er faktisk sådan, at en af de største, altså de største barriere for at tale om de her ting, de ligger som oftest hos os behandlere. Vi tager nogle gange et hensyn, der er forkert, fordi vi tror, vi ved, hvad patienten helst vil. På den måde, så kan vi blive hensynsløst hensynsfulde. Så derfor, spørg altid patienterne. Og vær venlige. Spørg. Hvad er vigtigt for dig? I vil blive overrasket, hvor meget nemmere det kan være at tale med patienter og pårørende, når man spørger. Og det er altså patienterne, der bedst ved, hvordan de har det, hvordan de gerne vil leve. Og I skal give patienten mulighed for at foretage valg der, hvor det er muligt, men I skal vejlede ud fra jeres faglighed. I har fået en fantastisk uddannelse. Og lige nu er I på toppunktet af viden i bredden. Nu er I uddannet, så I princippet kan blive specialist inden for et hvert speciale. I sådan en slags stamceller. Der er jo sådan helt basalt udmærker sig ved at være totipotente, altså kan specialisere til at blive hvad som helst, enhver type celle i kroppen. I virkeligheden er nok mere pluripotente, fordi der er nogle af jer, der er bedre til at tænke tredimensionelt og er gode med hænderne, mens andre og så, altså, kan blive kirurger eller noget lignende. Så er der andre af jer, der er fummelfingret, og I skal nok holde jer for den slags. Så. Men der er forskellige ambitioner hos jer, hver især. For jer, der bliver i behandlersystemet, der vil nogen gå efter det mere specialiserede. Andre vil hellere have et job, der kræver en bredere profil. Men I kommer alle sammen til at opleve, at fagene og mulighederne vil komme til at udvikle sig astronomisk hurtigt. Bare tænk på personlig medicin. I har kun hørt om toppen af det. Vi kommer til at kombinere enorme datamængder med lige så mange genomdata, og det vil skabe helt uanede muligheder. Og det er der, vi også skal være med til at finde begrænsningerne. Det kommer til at gøre en afgørende forskel de kommende år. Så en dag så vil mange af jer blive speciallæger. En del af jer vil arbejde med specialiserede opgaver, og enkelte med højt specialiserede opgaver, som kun ganske få personer, få steder i landet arbejder med.
Der er det altså vigtigt, at der er dygtige læger med alle de her profiler. Det har patienterne brug for. Men husk, I skal ikke tænke, at der er nogen uddannelse eller behandling, der er finere end andre. Og det, jeg kan afsløre for jer, det er, at den patient, der kommer ind om natten, dårlig, utilpasset, bange, er revnende ligeglad med, om vi taler om en behandling, der er en hovedfunktions, en regionsfunktions eller højt specialiseret. De vil bare gerne have hjælp. Så patienten vil som udgangspunkt have tillid til, at I kan hjælpe den på den rigtige måde, så ligegyldigt hvor I er, så kan I gøre en afgørende forskel for netop det menneske, som er overfor jer. I har fået en uddannelse, der giver jer mulighed for at arbejde med alle faser af livet. Faktisk fra før glimtet i øjet og til obduktionen. Og I får en position i jeres job, hvor patienterne vil lægge deres liv og forældre deres børn i jeres hænder. Det er et stort privilegium og et stort ansvar, men ved I hvad, det skal I nok klare. I har allerede vist, at I kan lære. I har talent. Talent skal plejes. Det kræver træning, men talent er ikke nok. Ulrik Wilbæk, han var træner for det der helt vildt succesfulde landshold i kvindehåndbold. Han blev spurgt på et tidspunkt, er det ikke bare fantastisk at arbejde med så meget talent? Og så svarede han, talent interesserer mig ikke, det er der nok af. Nej, det er viljen til at blive dygtigere, der betyder noget. Det tror jeg på. I kommer til at klare jer fremragende, så længe I gør umage, så længe I sørger for at samarbejde med et samlet behandlerteam med mange kompetencer. Så længe I ydmyge og sørger for at spørge, når I er usikre, og hjælper, når I kan se, at andre er usikre, det er ingen skam at være usikker. Hvis man føler sig fejlsikker, kan det gå galt, og det kan blive værst for andre. Og det bringer mig til et tema, der betyder virkelig meget for mig, nemlig, hvordan kan vi lære vores fejl? Hvordan kan vi blive bedre til at undgå fejl? For der sker fejl. Der vil ske fejl, fordi vi ikke altid kan forudse det uventede, der sker, og derfor er vi ikke fuldt ud forberedt på det. Men for mig er det vigtigt, at vi øver os, så vi hele tiden kan lære fejlene, så de bliver sjældnere og mindre alvorlige. Jeg har stået forrest nogle gange i offentlighedens skudlinje i forbindelse med sager, hvor der var mistanke om, eller at der var sket fejl, som kunne skade patienter. Her er det altså min erfaring, man altid skal tage patientens perspektiv. Kan det medføre skade? Hvilken og hvor alvorlig er de her patienter eventuelt berettiget til erstatning? Og den her sag, den handler om kræftmedicin, som utilsigtet, men systematisk, var blevet blandet i en for stærk koncentration, leveret til kræftafdelinger og så givet til patienter. Da vi opdagede det på Aarhus Universitetshospital, så fik vi lynhurtigt belyst, hvordan det var sket, om fejl med rettet, hvornår det var sket og hvilke patienter, der var omfattet. Og så orienterede vi de andre hospitaler i landet, fordi den her behandling bliver givet flere steder i landet. Og så valgte vi at gå offentligt ud med sagen, fordi vi mente, det havde betydning for patienterne. Så vi sendte en pressemeddelelse ud en tidlig morgen kl. 6.30. 6.32 ringede min telefon første gang, og den ringede hele dagen igennem. Og jeg var i radio og fjernsyn flere gange, og det sluttede sidste gang direkte kl. 22.30. Og så svandt interessen for fejlen hos os. Hvorfor det? Det gjorde den, fordi vi havde jo undersøgt det, vi kunne. Vi havde fortalt det, vi vidste. Vi fortalte selv om fejlen, vi tog os af patienterne. Der er nogen, der siger, at hvis alt andet svigter, så hold dig til sandheden. Jeg fortalte sandheden. Min erfaring er, at man skal holde sig til sandheden. På godt og ondt, helt fra starten. Ingen bliver hjulpet af usandheder eller af fortielser. Så vær ærlige. Vær ikke bange for sandheden. Lær fejl. Hvis I selv kommer i søgelyset, så skynd jer at tale med jeres chef om det. Kontakt foreningen. Bed om hjælp. Måske lidt, tænker I, ud af kontekstbilledet. Det her. Men det her, det er rumfærgen Challenger, den opsendes den 28. januar 1986. Alle forberedelser er gået godt, men ved faktisk godt, at der er et problem med en O-ring. Det er sådan en pakning, der sidder i en af løfteraketterne og adskiller den store varme fra raketten og så brændstoffet. Det har man egentlig vidst i lang tid. Men færgen har været afsted flere gange, uden at fejlen egentlig har haft betydning. Og så siger man om fejlen i den her O-ring, det er en uønsket, men acceptabel risiko. 73 sekunder efter opsendelsen, så bliver O-ringen utæt, og varmen fra motoren går ud i brændstoffet, og færgen eksploderer. Hvad er det at gøre med lægearbejdet? Du var lidt inde på det, Julius. Der sker noget, der ligner, at man accepterer afvigelser fra retningslinjerne. Man accepterer små afvigelser, som går godt i en periode, men som kan få konsekvenser for patienten. Det sker næsten umærkeligt, og det hele teamet, der accepterer det. Også det nye på afdelingen bliver hurtigt tilpasset i, at
Sådan gør vi her. Det sker. Jeg tror faktisk, det er meget almindeligt på mange arbejdspladser. Men der er ikke mange steder, hvor det kan få så alvorlige følger som i sundhedsvæsenet. Og jeg forventer faktisk, at personalet på hospitalet er kritiske over for systematiske afvigelser. Så hvis en kollega påtaler, at du gør noget afvigende, så vær nysgerrig, lyt og lær. Hvis du ser en afvigende adfærd, så påtal det. Gå ikke forbi. Tag ansvar. Vær ansvarlig. Lær jeres fejl. Lær af hinanden. Det er bare så vigtigt, at vi kan hjælpe hinanden til at gøre det rigtigt. Spørg du ikke ender i en situation, hvor fokus er ryggen fri, før fri luftveje. I skal ikke udøve defensiv medicin. Gør det rigtigt. Vær faglige. Det er bare så vigtigt, at vi har den kultur, hvor vi kan få sagerne frem, så vi kan lære af dem. Store og små sager, den kultur vil jeg gerne have alle steder på hospitalet og alle de steder, hvor man behandler patienter. Hvis vi accepterer afvigelser, eller hvis vi bare går forbi, og hvis ikke vi vil lære vores fejl, så gør vi heller ikke det bedste for patienterne. Og hvis det er retningslinjerne, der er forkerte, så lad være med at omgå dem. Gør noget for at få dem rettet til. Vi skal være sikre på, at instrukserne er korrekte. Også at de er til at forstå, og at de bliver fulgt. Her har vi et P-skilt, og der kan man se, at nogle gange så skal det skæres ud i pap, hvordan man... Det gælder altså også nogle gange i vores eget system. Nå, lige om lidt så er I læger og skal ud og arbejde som læger. Heldigvis har I allerede været ude i klinikken, og nu skal I snart til at arbejde mere selvstændigt, og det kan I godt glæde jer til. Nu kommer I til at arbejde med det, I har forberedt jer til i en årrække. Der er ingen, der forventer, at I kan alt, når I kommer ud. Det skal I heller ikke selv forvente. Det er ikke lægekunst at lade, som om man kan det hele. Endnu mindre tro, at man kan det. Ham her, Dr. Vichit, jeg kan nok ikke udtale rigtigt, Wang Prasakul, han er både MD, MPH og FIMS, og han leverer tilsyneladende alt muligt, lige fra plastikoperationer over syfilis-test til dykkermedicin. Måske er det bud på multilægen til den multisyge, jeg ved det ikke, men det der, det er ikke kunst, det er kunstigt. Det bringer mig så til, nemlig, hvad er lægekunst? Det har jeg ikke nogen definition på, men jeg har en opfattelse af, hvad det er. Det er efter min mening, når viden og erfaring fra både behandlerteamet og patienten mødes, og der derigennem skabes de bedste løsninger for netop den patient. Det er det kliniske skøn. Jeg ser det kliniske skøn som er det redskab, der skal anvendes til at vurdere de handlingsalternativer, der er for den her patient, til den bedst mulige løsning for patienten. Og det skøn, det er situationsbundet. Og det kræver, at I reflekterer over den kliniske vurdering, objektive data, oplysninger fra patienten, pårørende, kolleger og jeres egen erfaring. Det kliniske skøn er efter min mening den vigtigste kompetence, som man skal opbygge som behandler. Det er med det kliniske skøn, at der skabes lægekunst. Og en af jeres store opgaver, det bliver så også at rådgive patienter om forebyggelse under kramfaktorerne, så de kan leve længere. Kram, det dækker over kost, rygning, alkohol og motion. Men husk, I er ikke dommer, og I skal ikke dømme. Lægekunst er også at acceptere, at patienter ikke altid gør, som du siger, de skal. Ikke altid gør, som de siger, de gør. Og i virkeligheden er lige så menneskelige som dig selv. Jeg vil lige læse et lille digt af Benny Andersen, som jeg synes beskriver det her dilemma rigtig godt. Digtet, det hedder Robust Dilemma. Og gid mit helbred var skrøbeligt. Tænk, hvis jeg hang med hjertet, snappede hæst efter vejret og ofte tog mig til maven. Så ville jeg værne om helbredet, passe på, hvad jeg spiste og drak, gå lange ture i alt slags vejr og leve asketisk og længe. Men mit helbred er alt for robust. Så jeg undergraver det dagligt med lumske spiser og alkohol, med røg og meget glæde. Jeg tåler det hele, så derfor har jeg nok ikke langt igen. Men tænk, hvis mit helbred var skrøbeligt. Så vil jeg være sund. I har fået den bedste, efter min mening, den bedste uddannelse, man kan få. Nu er I klar til at komme ud og komme i kontakt med patienterne, sygeplejerskerne, bioanalytikerne, portørerne, serviceassistenterne, terapeuterne, radiograferne, lægerne, bare for at nævne nogle af dem, som I kommer til at møde ude på hospitalerne og i praksis. I er også dem, der skal hjælpe de lægestuderende, så de kan blive mindst lige så dygtige som jer. En gang. Vær flittige. Vær dygtige. Vær ordentlige. Vær kritiske. Vær interesserede. Vær konstruktive. Gør jer umage. Og for at trække en parallel til det, du sagde, Julius, sørg for at være mennesker. Rigtige personer. Husk, patientens behov kommer først, og vi skaber resultater gennem samarbejde. Hjertelig tillykke og god vind.
Tusind tak for en inspirerende og tankevækkende tale, Claus. Det bekræfter mig i, at det er et vigtigt værv, vi uddanner vores studerende til. Tusind tak. Så kommer vi til det næste punkt i programmet, og det er overrækkelse af doktorbreve. Og man skal jo være glad for at få breve i disse postnordtider, men man skal især deltidigt være glad for at få et doktorbrev. Det er traditionen, at vi på en festlig højtidlig dag som i dag anerkender og takker dem, som har skrevet en doktordisputat og indleveret den til bedømmelse ved fakultetet. Det er sådan, at universiteterne er jo dem, som har ret til at uddanne lægekandidater, men vi har også at dronningen, det har sikkert været kongen på et tidspunkt, der gav universiteterne ret til at tildele doktortitlen til særdeles fremlige akademiske indsatser som en anerkendelse af det. Mange af jer kender sikkert PhD-graden, som er den højeste uddannelse, man kan få i et land. Den kan man tage efter, man har taget en kandidatgrad. Der er sikkert en del af jer, eller det ved jeg, der er, som skal i gang med et PhD-studie inden nu eller også i de kommende år. Det er en vigtig del af en akademisk lægelig uddannelse, at man går den vej. Men hvis man excellerer i sit fag og bidrager selvstændigt til videnskabens fremme, det er det direkte citeret fra lovteksten, og demonstrerer en stor grad af videnskabelig selvstændighed, så kan man indlevere en doktordisputats og forsvare den ved universitetet og blive tilkendt doktor med titlen eller doktor odont titlen kan vi tildele. I dag har vi tre doktor meder. Og det er mig en stor glæde at promovere jer som doktorer ved Aarhus Universitet her i dag, som bevis på en gennemførelse af et særdeles avanceret forskningsprojekt, og vil også gerne takke jer fra universitetets side, for I på den måde bidrager til den akademiske udvikling ved universitetet som helhed. I dag drejer det sig om tre personer. Det er Karen Lise Garm Spindler, som har skrevet en disputat med den mundrette titel Clinical Utility of Tumor-Specific Mutations and Circulating Nucleic Acids in Plasma from Patients with Metastatic Colorectal Cancer. Jeg er sikker på, at der er nogen, der får lyst til at læse den. Jeg gør i hvert fald. Henrik Støvring har skrevet en disputat med titlen Using Prescription Data as Indicators of Disease and Drug Use, New Analytical Methods Based on Renewal Processes. Og endelig så har Michael Lønge Petersen skrevet en disputat, som hedder Diabetes in Greenland 2008-17, A New Model of Diabetes Care in Greenland Based on Continued Monitoring, Analysis and Adjustment of Initiatives Taken. Fra fakultetet Aarhus Universitet skal der lyde et kæmpestort og velfortjent tillykke. Og så vil jeg bede jer lige om at komme herop, så jeg kan overrække jeres doktorbreve. Og ja, kære unge kandmeder, lige om lidt læger. Nu er det blevet tid til, at I skal aflægge jeres lægeløfte. Det blev indført her i landet i 1815 og blev formuleret af Johan Daniel Helholdt, og ordlyden har faktisk stort set ikke ændret sig siden dengang. Der følger ikke nogen juridiske forpligtelser i forhold til at afgive et lægeløfte, men det formulerer, hvad måske er endnu mere vigtigt, en række etiske forpligtelser, man påtager sig, når man træder ind i lægestanden, og for autorisation som læge. Det er faktisk en forudsætning for at kunne kalde sig læge og få autorisation, at man aflægger lægeløftet. Det er altså ikke bare gamle tomme ord, men understreger en forpligtelse og en forventning fra samfundet til, hvordan I agerer som læger. Det har faktisk nogle rigtig kloge ting bygget ind i sig omkring, at man forpligter sig til at bruge sine evner til medmenneskers gavn, til at er omsorg for alle uafhængige af stand og anseelse, og til at holde tavshedspligtet, og til at uddanne sig kontinuerligt. Nu vil jeg læse lægeløftet op, som det blev formuleret i 1815, så nu skal I lytte godt efter. Efter at have aflagt offentlig prøve på mine i de medicinsk-kirurgiske fag erhvervet kundskaber, aflægger jeg herved det løfte, til hvis opfyldelse jeg en ydermere ved håndsrækning har forpligtet mig,
at jeg ved mine forretninger som praktiserende læge stedse skal lade være mig magtpålæggende. Efter bedste skønnet at anvende mine kundskaber med flid og omfu til samfundets og mine medmenneskers gavn. At jeg stedse vil bære lige samvittighedsfuld omsorg for den fattige som for den rige, uden persons anseelse. At jeg ikke ubeføjet vil åbenbare, hvad jeg i min egenskab af læge har erfaret. Og at jeg vil søge mine kundskaber fremdeles udvidet og i øvrigt gøre mig bekendt med og nøje efterleve de mig og mit fag vedkommende anordninger og bestemmelser. Og nu vil jeg bede alle de nye læger om at komme herop, og sammen med prodekan Ole Steen Nielsen vil vi forestå en ceremoni, hvor I vil blive råbt op en for en og komme hen og trykke mig i hånden, når jeres navn bliver læst op. Tak skal du have. De nye læger kan blive siddende, og så... Godt, så er vi... Er den tændt? Ja, er den. Vi starter bare, og det er Christina Stilling. Hanan Ebet, Trine Rosa Vita Pedersen Abelsen, Maja Miriam Friis Abu Khalil, Johan Akurt, Ingrid Renheim Agnes, Tore Victor Allerup, Hanna Brogaard Andersen, Louise Østergaard Andersen, Stefan Andersen, Rikke Holmgaard Andresen, Stine Kallesø Andresen, Louise Antonsen, Maria Arlsen, Laura Tvilling Baks, Christoffer Bak, Maria Hammer Bak, Morten Bentestuen, Peter Berg, Christoffer Berg Hansen, Lene Bik, Cecilie Lundgaard Bjerg, Sara Christine Blok, Anne Christine Blåbær, Marlene Skovbo Bok, Lasse Borg, Maria Kolin Bræs Thomsen, Stine Bakkelsen Brun, Mikkel Hyllegaard Busk, Lars Meinerts Byg, Nikolaj Bø, Aida Nafai Christensen, Helene Tjørnelund Christensen, Helene Meilvang Christensen og Mie Christensen og Helene Johanne Rast Dalby, Christian Møller Dalsgaard, Jens Martin Damgaard, Anna Drøffen Darnlæts Stotier, Anne Dons Jensen, Agnete Overgaard Donskov, Inger Lille Margrethe Jensine Juler Dorf, Thomas Kamark Drejer, Philip Karl Arne Ekerstrøm, Hilal Eken, Sara Louise Poulsen Elbæk, Jakob Sjade Engberg, Johanne Rønning Engholm, Rasmus Skovgaard Eriksen,
Charlotte Ernst, Katrine Boen Falborg, Agnete Nedergaard Fallesen, Emilie Sigler Fagnø, Tatiana D. Federona, Signe Elisabeth Flakmann, Lasse Flø, Emma Sofie Forsberg, Hanne Marie Ottesdottir Forsberg, Christine Frederiksen, Maria Færslev Friis, Jonathan Bjørg Frische, Annie Dragsberg Gundersen, Christine Gyllenkerne, Lisette Petrine Güntersen, Louise Haag, Mathias Hall, Anders Fogh Hansen, Cecilie Linnea Busse Hansen, Amalia Havhus, Karoline Vinding Hede, Line Dam Heftdal, Mikkel Bang Henriksen, Emilie Grønbæk Henriksen, Emil Nielsen Holk, Mikkel Meyer Hunderup, Simon Tejlmæl Husted, Julius Edvard Miller-Witt, Christine Voldby, Katrine Fældbæk Gårdsø Høgh, Marlene Theresia Sleidermann Iversen, Kirsten Bynemann Jacobsen, Anne Vitrup Jacobsen, Louise Jacobsen, Jennifer Bøgh Jensen, Line Birk Jensen, Mathias Christoffer Huldal Jensen, Sabine Katarina Julie Marscher Jensen, Tine Nørgaard Jeppesen, Niels Ari Jespersen, Mikkel Illemann Johansen, Josefine Jonsen, Emma Berggren Jørgensen, Anne Nordlund Kessel, Tukse Kielich, Emilie Ries Kelsen, Amalie Bavn Kjærgaard, Kaja Christine Eriksrud Kørhoft, Patrick Demers Korsgaard, Bartha Krasniki, Rikke Søgaard Christensen, Lene Drivsholm Krog Hansen, Cecilia Lundgaard Kusk, Joachim Kvernberg, Louise Korsgaard Kømer, Emilie Rosenkrantz Bøge Langkilde, Emilie Fobian Rolighed Larsen, og Jeanette Sønderkær Larsen. Og til alle jer, der tror, kan det virkelig blive ved, så er vi halvvejs. Og det er Mikkel Christian Larsen. Det er Susanne Hamborg Larsen. Det er Søren Blok Larsen. Kasper Mund Lauritsen. Christian Rosgaard Lauritsen,
Maria Smed Lauritsen. Uffe Mark Lauritsen. Per Mathis Appel Laursen. Rikke Svane Laursen. Per Hambus Anders Lennartsen. Stina Julia Marie Lingnell. Martin Lund. Astrid Brønning Lundborg. Elin Sara Agnete Lundqvist. Isak Philip Nora Lundqvist. Mikkel Peter Lunen. Anne Kraushaar Martensen. Katrine Jacquet Mauraganis. Kesia Thorsted Magwan. Simon Borg Meyer. Undskyld, Simone. Anders Mellemkær. Lena Charlotte Mensing. Esben Høj Mærl. Karoline Sætra Mikkelsen. Julie Mikkelsen. Esben Næs Mortensen. Mortensen, undskyld. Roda Abolkardia Mohammed. Julie Bondgaard Mortensen. Mikkel Meng Mortensen. Laura Linnea Metta. Anders Lærkemøller. Mads Damgaard Mørkenborg. Sara Nasseri. Natalia Nesserej. Steven Nagain. Diana Nibur. Jeppe Lars Sekowski Nielsen. Johanne Sengu Nielsen. Lasse Grønborg Nielsen. Marie Leier Nielsen. Nanne Mundbjerg Nielsen. Pernille Bjerregrar Nielsen. Stine Ries Nielsen. Karoline Normand. Jesper Nors. Anne-Katrine Okstrup. Anne-Sophie Linde Okkels. Ingrid Christine Dalum Okkels. Christine H. Olsen. Bjørg Brokstedt Olsen. Bogi Vestergaard Olsen. Marie Elisabeth Gammelgaard Olsen. Sofie Ortgren. Tanja Orchinikova. David Havnstrup Breiner Overgaard. Lærke Klyng Poulsen. Alexandra Amalie Ulebjerg Pedersen. Annemette Forum Pedersen. Janne Minette Pedersen. Morten Hvid Pedersen. Stine Damgaard Pedersen. Mikkel Heide Pedersen. Pernille Østergaard Pedersen. Jeg beklager. Man skal jo lære sin fejl, har jeg hørt i dag, så vi går videre. Og så er det Pernille Østergaard Pedersen. Ea Hvid Poulsen. Christoffer Bødkergaard Poulsen. Marianne Lundgaard Poulsen. Christian T. Reikumar.
Johannes Aksglæde Rasmussen. Laus Dupont Rasmussen. Søren Emil Rasmussen. Elisabeth Bøgelund Ravn. Karine Francen Lykke Rosbach Karlsson. Anders Winter Røgkær. Abeda Samadi. Lars Sjællerup. Søren Thorup Schøjer. Mona Schackbin. Sara Krogsgaard Simonsen. Amende Psing. Emilie Bang Sjøstrøm. Rasmus Åen Slot. Ditte Steinke. Marie Stisen. Sara Kjærgaard Stisen. Tine Stovby. Mathilde Melve Stærk. Anne-Louise Søby Svendingsen. Franziska Schellat. Anne-Katrine Alling Sørensen. Emil Breinholt Sørensen. Emil Heilmann Sørensen. Mette Mølsted Sørensen. Sara Bak Sørensen. Josefine Terkelsen. Jakob Engsgaard Thomsen. Andreas Folke Tybo. Christine Margrethe Timmermand. Nanne Maretti Tornberg. Trine Brackenholt Utrup. Oona Nørgaard van Achter. Ditte Marta Vingen. Anne Høj Seemann Vestergaard. Katharine Wesel Varde. Tadam Forrejderen Wahab. Dorit Kraft Weisberg. Jonathan Yde. Ejse Mina Undly. Peter Gotthop Søjner. Sissel Kramer Ågaard. Og ikke mindst Josefine Aalstrup. Tusind tak for hjælpen, Ole. Nu er vi ved at slutte. Jeg skal bare tilbage og ønske jer held og lykke. Og til alle jer andre, tusind tak, fordi I mødte op. Vi runder arrangementet af med en fællessang, hvorefter fakultetet er vært med en forfriskning herude i Vandrehalen og nede med Antikmuseet, som I finder ved at gå ned ad trappen lige ude i hallen lige udenfor. Jeg ønsker jer alle sammen en fortsat rigtig god dag. Og så lad os synge fællessangen.